Hej så gutter, vi har lige fået fri. Jeg går sammen med Liselotte der i baggrunden. Og ja, jeg har fungeren i hovedet, og jeg tror det er fordi jeg kan drukke nok i dag. Men jeg skal bare hjem, og jeg kan se GLS, de har været ude med pakker, så det kan være at min stol den er kommet. Vi er lige ved at lave aftensmad. Mig og Camille, min mor, hun er hjemme. Hun er på arbejde, tror jeg. Er hun ikke på arbejde? Jo. Jo. Maden den kommer nu. I hvert fald. Goddag, gutter. Det er torsdag i dag, tror jeg. Der kom ikke nogen vlog op i går, på grund af min mor, hun slukkede nettet. Sådan er der en mor, som der ikke kan lide en. Ej, Lukas. Men hun slukkede i hvert fald nettet, og så gad jeg ikke bruge min internet til at uploade. Og så, fuck mit hår, det sidder nede lige nu. Og så, uploadede jeg bare, så lavede jeg bare være med at uploade. Så det er derfor, der ikke kom nogen ud. Men, jeg vil slutte den her vlog af nu. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I kan høre mig. Jeg elsker jer. Jeg vil lige redigere den her vlog nu. Og, jeg har lige faktisk lige, jeg tjekkede i dag, og vi havde 3.200 visninger i alt. Det er fandme fedt. Tusind tak. Bare bliv ved med at se dem. Og fremad. Husk, der ikke kommer vlog ud om mandagen. Fredag, der skal jeg lige prøve at se, om jeg kan nå det. Fredag, der skal jeg på arbejde fra... Altså i morgen. På arbejde fra 17 kl. 5 om aftenen til kl. 12, på grund af der open by night. Og så lørdag fra 12 til 16. Og søndag, der skal jeg vist ud til min mors veninde og arbejde sådan i lang tid, hele dagen. Så ja, tusind tak fordi I har set med, gutter. Vi ses. Hej! Åh, tusind tak. Hej!